Flaskestræk, du glemte røde! Det er det, vi kan have med. Godt. Selv tak. I lige måde. Ja. God kamp. I lige måde. God kamp. Nej, tak. God kamp. Ja, god kamp. God kamp. God kamp. God kamp. God kamp. God kamp. Hej, hvad hedder du? Hej, jeg hedder Jack. Hej Jack. Hvad tror du kampen bliver i dag? Jeg tipper på en forsigtig 1-0. 1-0? Lidt kedeligt måske, men jeg kender også til Frem. Jeg har selv tidligere spillet Frem. Okay, Jeg er Brøndshøj af hjertet, og det har jeg været altid, så det er her mit hjertebud, det ligger. Og vips til den dag, jeg dør. Yes. Ikke? God kamp og god aften, Jack. Tak i lige måde, og tak til Frem også. Fedt, tak. Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Michael. Hej Michael. Hvad tror du, den der i dag? 2-1 til Brøndshøj. 2-1, god kamp. Det er lige meget, tak. Også til jer. Har du lige en saks, de der skal altså klippes af? Ja, det er jo simpelthen. Men det er sgu da rigtigt, dem kan du da ikke tygge. Nej, men det er jo så meget hårdt. Ja, det skal du i hvert fald. Ej, det er det. Ja.
Hør en gang, boys. Det er tvingende resultater. Ikke dårligt, som jeg sagde, men tvingende. Vi går ud, og jeg synes rent faktisk, jeg håber ikke, jeg tager noget på Brøndshøj ved at sige det, men jeg synes rent faktisk, at vi kører kampen med fuld kontrol, mere eller mindre hele vejen igennem. Fedt at se nogen, som har ligget lidt i periferien, steppe op, sige, okay, nu får jeg mulighed for at vise mig, og så gå ud i sådan en kulisse med 3.000 tilskuere. Det, der er vigtigt nu, det er, at vi ikke gør ligesom mod Lyngby og lagger bagefter. Men nu sætter vi snuden i sporet, og det er sådan her, vi vil have det, fordi vi elsker at stå dernede sammen med fansene og fejre det her. Så boys, vi har, er der ikke noget debut? Jo, der er det debut. Ja, jeg er super glad for den måde, I tog imod mig. Det har været fantastisk at være en del af frem, især med fansen og det hele. Jeg er rigtig glad for at få min debut, og jeg håber, det kommer til at gå frem efter nogle gange. Okay.